Ej. Jeg gjorde det fucking igen. Okay, nu har jeg slukket til. Jeg er træt. Nå, men i hvert fald, jeg har slukket tv'et, og nu skal jeg så lave min fjerde vlog. Så lad os gå. Jeg gider ikke engang. Okay, vi går her. Jeg er fucking træt, men jeg... Wow! Og sådan der. Okay, jeg prøvede at uploade en Let's Play Assassin's Creed ting. Det fungerede bare overhovedet ikke. Det virkede ikke. Jeg uploadede den et par gange. Jeg slettede den, uploadede den. Jeg kunne bare ikke uploade den. Så nu vil jeg lave en endnu vlog. Nyt ord. Okay. Det er stadig mit værelse. Min natbukser. Mig. Koalaer. Min mors tøj. Fordi det er jo inde på mit badeværelse. Hvorfor ikke? Papkasser. Mig. Jakker. Mig. Blender. Mig. Jeg har ikke rigtig noget spændende at tale om egentlig. Så egentlig spiller jeg bare tid. TV. Lampe. Pejs. Bord. TV-mander. Nå. Men I skal lige se min TV-man. Ham der. Den skal I se. Okay, så jeg lavede ham i, tror det var 2. klasse, 3. Det var omkring 4 måske. Men ja, vi skulle lave sådan en papmaché-ting. Fuck gameplante. Sådan der. Okay, men vi skulle lave sådan en papmaché-figur. Og så skulle jeg anvælge mellem en PlayStation Man eller en TV-man. Så jeg lavede en TV-man. Den er ret så... Der mangler lidt maling her og der og alt muligt. Men det er et tv. I kan lige se, at den siger, hvem var millionær her. Og øjnene, næse og mund og ben. Hvad er det med ben? Nevermind. Men prøv at se, hvad den siger. TV-man. Jeg er TV-man. Jeg kommer fra at udslette alle der ikke gider se tv. Ingen må gå udenfor. De skal ligge i sengen og spise popcorn og chips og sodavand og se tv. Pas på, jeg kommer fra en anden galakse, der hedder TV-galaksen. Wow! Nyd dine sidste timer udenfor. Bitch. Farlig. Wow. Okay, jeg har stadig ikke noget spændende at tale om. Jeg tænker lige. Jeg ved hvad, jeg har overhovedet ikke noget at tale om. Så jeg vil bare gå til badekarret. Sådan der. Okay, ja, jeg tror, jeg slutter den her vlog. Men inden jeg stopper, skal jeg lige se den her. Det er en lygte. Og den skifter ikke farve. Men det er fordi, at det er simpelthen en lygte med BGI's logo på. Det er awesome. Og BGI Akademiet er en efterskole i Bjerre, som jeg skal gå på, og det er fantastisk. Nå, men jeg vil bare ende den her vlog lige nu med at sige... Fuck, det er godt, det her.